Skud til mine brødre. Fyr den af. Elsker jer. Nyt snip. Os to. Forsmag på beatet. Ej, vi fortsætter snippet. Syng lige en tekst her. Fucking træt. Nå, okay. Kør lige, og så... Ja. Yeah. Yes. Os to. Det føles helt forkert, at vi to er sammen. Det er ikke dig, men mig. At kunne se dig glide væk fra mig. Du sagde, at vi skulle sætte streger over det hele. Men du ved, jeg kun vil have det hele. Jeg vil ikke dele, jeg vil kun have guld, og du er guld for mig. Jeg elsker dig. Hvad skulle fiskene gøre uden vand? Hvad skulle jeg gøre uden dig? For you the one love in my heart. Du er den nye luftart. Kan jeg leve uden dig? Kan jeg leve uden noget? For du er dig, der har lært mig at elske. Du ved, at jeg elsker dig. Jeg ved ikke, hvad jeg laver nu.